Ja, og det er julen 2010, og vi kigger indenfor. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Skål! Ej, hvor er det godt. Hvor ser I bare lykkelige ud. Ja, det er det. Og koncentreret. Og koncentreret. Det smager godt. Det smager godt. William, yngste valg. Er det til at spise? Gesundheit. Han smiler, og han er så glad. William er en glad julegris. Man kunne godt spørge Matthæus, om valdorfsalaten sidder lige i skabet, eller på tallerkenen. Valdorfsalaten. Ja, vi drejer lidt videre til Mette der. Mette, du har da godt nok fået fyldt din tallerken. Jeg har taget lidt af det hele. Ja. Lidt, men godt. Lidt, men godt. Og meget. Og meget. Og der har vi, og vi har nogle af kokkene der. Der er anden. Sådan. Ja, den er rigtig god. Den smelter simpelthen. Den smelter på tungen. Fantastisk. Og det her, det er året, hvor man nøjes med én sovs. Aber diesen schwer. Ja. Es war Schwierigkeit zu machen. Ganz gut, aber ganz gut. Det er simpelthen også gris på. Og Anne er kommet hjem fra Hafjell for at feste med en elspejepølse og chips. Og chips. Ja. Og vi glæder os rigtig meget til, at På gaver. der er nogen, der skal holde taler. Mette har sat sig på en talende plads. Ja, det er mig. Jeg fik den. Matthæus overtog. Det er Matthæus, der overtog den. Det lyder rumlet.